Hej, jeg hedder Nila, og jeg er psykolog. I dag så er temaet, hvordan får jeg sagt fra? Det kan være rigtig vigtigt at lære at sige fra, særligt hvis man ikke er særlig god til det. Fordi konsekvenserne ved ikke at sige fra, for eksempel i arbejdssammenhængen, hvis man bliver ved med at påtage sig en masse opgaver, man ikke har tid til, det er, at man kan blive ret stresset i sidste ende. Så i dag så vil jeg snakke lidt om, hvorfor at det nogle gange er rigtig svært at sige fra. Og så vil jeg fortælle en lille smule om, hvordan kan man så blive bedre til at sige fra. Det allerførste, det er at finde ens risikosituationer, kan vi kalde det. Så de situationer, hvor der er risiko for, at vi ikke får sagt fra. For eksempel så kan det være, når ens gode kollegaer eller ens chef kommer forbi kontoret og smider en opgave på bordet og siger, kan du lige løse det her, det ved jeg, at du er helt vildt god til. Det man så skal lægge mærke til her, det er, hvad er det for nogle tanker, der lige pludselig popper op, som er negative, som er automatiske, som forhindrer dig i at sige fra. Jeg ved ikke, hvad det er for nogle tanker, du har, der stopper dig. Men nogle typiske tanker, det kan være, min kollega synes, eller min chef synes, jeg er en dårlig kollega, hvis jeg ikke får sagt, eller hvis jeg ikke tager den her opgave, og hvis jeg siger fra. Hvis jeg siger fra, så kan det være, at jeg bliver fyret. Hvis jeg siger fra, så kan det være, at folk ikke kan lide mig mere. Det kan være sådan nogle typiske, negative, automatiske tanker, der popper op, som forhindrer dig i at sige fra. Du skal finde ud af, hvad det er for nogle tanker, du får. Og du skal finde ud af, hvad det er for en tanke, der er allerstærkest. Hvad er den centrale tanke? Og det vil sige den tanke, der forhindrer dig allermest i at sige fra. Så når du har fundet de her tanker, hvilket i sig selv er enormt svært, fordi de er automatiske, og måske også fordi du er vant til at tænke dem, så bare det at identificere dem, det er svært. Men når du har gjort det, så skal du have nogle modsvar. Så skal du have noget, som er mere konstruktivt, som styrker dig i at få sagt fra. Det er helt vildt svært at finde. Og det kan være, at du sidder og tænker, ja, det er lettere sagt end gjort, så jeg er fuldstændig blank. Hvad kan det være? Og et godt tip her, det kan være at sige, hvad vil du sige til din rigtig gode kollega? Hvis det var din kollega, der kom og sagde, jeg har super travlt, jeg føler mig stresset, men jeg bliver ved med at påtage mig opgaver, for jeg kan simpelthen ikke få sagt fra. Og det jeg tænker, det er, at folk kan ikke lide mig, og tænker, at jeg er dårlig til mit arbejde, hvis jeg siger fra. Hvad vil du så sige til din gode kollega? Eller din gode ven? Jeg ved ikke, hvad du vil sige, men måske er der nogen, der vil sige, selvfølgelig skal du sige fra, og der er ingen, der vil tænke negativt om dig, hvis du ikke kan tage den opgave. Det er faktisk en styrke, at du kan sige, nej, jeg har alt for travlt. Det er en styrke, at du kender din grænse. Hvis det er tilfældet, så kan du altid spørge dig selv, hvorfor at du kan sige sådan til din kammerat eller din gode kollega, og hvorfor du kan sige sådan til dig selv. Så hvis du er blank på, hvilke konstruktive tanker du kan bruge her, som kan styrke dig i at sige fra, så kan du tage et stykke papir lige nu, eller tage din mobiltelefon, og så kan du skrive ned, nu når jeg kommer med nogle eksempler. Et eksempel, det kunne nemlig være, jeg har samme rettigheder som alle andre, og jeg må også gerne sige fra. Det kan være, at det er noget, vi glemmer nogle gange. En anden konstruktiv sætning, som måske kunne hjælpe dig, det er, jeg er nødt til at sige fra, fordi ellers så er der for store konsekvenser for mig på længere sigt, og det er, at jeg bliver stresset. Måske kan det også hjælpe dig. Så kan det også være, at du har en tanke om, at du er rigtig stærk. Så en konstruktiv tanke kunne være, stærke mennesker kan sige fra og kender deres grænse. Måske kan du skrive det ned, og måske kan det hjælpe dig. Så det der er rigtig vigtigt nu, det er at vide, de her konstruktive tanker, de kommer ikke bare til dig, fordi at nu går vi imod din natur. Det der er naturligt, hvis du er dårlig til at sige fra, det er, at du har alle de negative tanker. Så det er rigtig vigtigt, at du øver dig i de konstruktive tanker. Øv dig allerede, inden du kommer til at være i dine risikosituationer, altså i de situationer, hvor du kommer til at påtage dig for meget arbejde og ikke få sagt fra. Så øv dig. Skriv dem ned på din telefon, et stykke papir. Øv dig i de her sætninger. Du kan også øve dig i små situationer i hverdagen, hvor du får sagt fra. Det kan være til en venindeaftale, du ikke kan overskue. Det kan være til aftalen med din partner, noget som du ikke helt har tid til, eller hvad det kan være. Øv dig i små situationer, øv dig i dine konstruktive sætninger, så står du meget stærkere, når du står i den situation, hvor du rent faktisk skal bruge det, for eksempel i en arbejdssammenhæng.
Jeg håber, du kunne bruge de her tips, og jeg håber, at du vigtigst af alt øver dig i at få sagt fra. For det kan lyde enormt banalt, og det kan lyde meget logisk, at selvfølgelig skal jeg bare sige noget andet til mig selv. Men det, der rigtig ofte sker, det er, at vi får ikke øvet det, og vi får ikke kastet os selv ud i de her situationer, hvor vi faktisk får sagt fra. Så en lille hjemmeopgave til dig fremadrettet, det er, øv dig og kast dig ud i det, og se, hvad der sker. Måske er det ikke så katastrofalt, som du faktisk ikke har troet, det var. Held og lykke!